I kunne lige min intro, hvis I har set sangen. I dag skal vi se på et rigtig luksushus. Okay, jeg tænker, at vi går bare ind. Jeg fandt på borgerlovene. Vi har selv bygget det, så det skulle være. Her er der en lille bar, som I nok kan se. Der er under alt muligt. En café. Ja, en lille café. Og så her, der har vi bare nogle kister. Meget lækker. Der er jo... Og så her, der har vi vores soveværelse. Og ja, det her er vores soveværelse. Det her er vores mini... mini biograf, hvor vi sådan sover. Og så har vi også de der... Så har vi også de der pæne. Nej, Julie, du sover der i den der med middagsseng. Så går jeg op. Alex, kan vi ikke lige vise de der farver? Nej, ikke nu. Jo, det er ret ud om morgenen. Så viser vi det. Og se, her har vi et diskorum, man bare lige kan gå lidt på. Og har vi bare her. Og husk der at subscribe til min kanal. Yeah, og like den her video og del den. Og jeg kan altid tage min på. Og så her. Og der er bare sådan lidt. Chatten er meget stor. Ja, og så. Se. Og så. Har vi også det her. Og... Sov. Ja, jeg sov lige. Nej, nej! Det er den dårligste ting. Prøv at se, hvor du spawner. Sådan der. Okay. kom nu. Ja, men jeg vil gerne vise. Og så har vi de her to. Hvorfor holder jeg mit kort? De der to pæle. Fire er der. Jeg ved ikke, hvorfor jeg sagde to. Nej, du sover derude. Jeg ligger bare til fjernsyn. Nu sætter vi vores spawn sted lige nu. Okay. Jeg tænker, vi tjekker lige resten af sessionen og sådan her. Ja. Som nu jo sagde, det her Discord, men det er meget nice. Ja. Det her er vores lille café. Bar. Sådan en lille bar. Det. Ja. Her. Det er bare klart. Og forresten, han har glemt at vise noget. Altså, nej. Ja. Men du har ikke lært at vise en leg, man kan lege. Ja. Bukstenene. Det er, hvor der er en, der har en pickaxe, og så sætter en stenen, og så kommer man op bukken inden for 10 sekunder. Ja. Det er lidt nok, ikke? Og så har vi lige, så jeg lige set huset, som om det er mig, der bygger hele den her etage alene. Ja, fordi... Ja, jeg ved ikke. Ah! Det der er ret grimt. En dejlig luksus swimming pool. Jeg kom fast! Det her legerum, vi har bare ikke tænkt noget.